I anledning af et orienteringsmøde for alle FSL's medlemmer var vi i Aarhus. Før mødet tog vi et smut i IKEA, hvor vi optog denne lille film som en hilsen til alle vores dejlige elever og kollegaer. Vi endte faktisk med at more os, hvilket filmen vist også bærer præg af. Du får ikke is nu. Nu skal jeg til køben. Du får ikke nogen is. Men det vil jeg. Ved du hvad, Marianne? Klokken er 10:15 om formiddagen. Der er ingen is. Vi vil gerne hjem nu med de her arbejdspladser, vi har fået her. Må vi godt det? Får du lavet noget, Carsten? Jeg får lavet rigtig meget forberedelse. Men det er kun på grund af arbejdspladsen. Den er gået i sort, Carsten. Det er jeg også snart. Bente, er det dig, der ligger og sover heroppe om formiddagen? Jeg skal jo ikke på arbejde, så det kan jeg jo godt. Men jeg savner nu alle mine børn. Hold op. Det er for Madkasse, som er til, når jeg skal til at være på arbejde hele dagen. Der kan være rigtig meget i den stil. Der kan være der skal være måltider til hele dagen. med. Det skal ud. Det her, det er simpelthen for kedeligt. Det er det kedeligste elever, jeg nogensinde har haft. Jeg vil hjem til min egen. Nej, det er træt. Er det? Der er ved at lære rundt omkring. Den var også fint, den her. Jeg synes, jeg hørte noget herinde. En magisk lampe. Jeg vil opfylde 3 af dine ønsker. Lampe, og ønsker mig en kæmpe stor soft ice, når vi er færdige i IKEA. Og så ønsker jeg mig snart at komme på arbejde igen. Jeg savner faktisk mine elever og mine kollegaer. Og det sidste ønske, det er, at mine ønsker går i opfyldelse. Og kødboller. Og kødboller. Uden hest.